Hej alle sammen, og hjertelig velkommen til den video, som i dag er sponsoreret og optalt af Dubai Tourism. Eller et eller andet Dubai heller i hvert fald. I dag er det blevet en ny dag i Dubai, og det er altså en ny vlog også, så det var det min anden og sidste Dubai vlog. Lige nu står vi skal til at spise morgenmad, hvilket jeg glæder mig rigtig meget til. Og så skal vi hen til noget, der hedder Burj Khalifa eller sådan noget, som er mega populært og sådan den nok en af de største turistattraktioner, der er her i Dubai. Vi har været henne med Burj Khalifa, eller hvad det hedder, jeg kan simpelthen ikke finde Burj Khalifa, eller hvad det er, ja, et eller andet halløj. Lige et godt tip, hvis vi skal derind, så skal vi måske købe sådan nogle fast track billetter, fordi det, der er mega lang kø, hvis man ikke har dem i hvert fald. Nu er vi kommet til Atlantis The Palm, som er et ret populært hotel her med et vandland til os, og alle mulige nice ting, som vi skal ind og se på nu. Yay! Eller en suite, ja, som koster $30,000 per nat. Og Kim Kardashian har sovet der, og jeg ved ikke, altså, mange andre. Vi har lige gået samme sted som Kim Kardashian. Ja. Men nu skal vi til at ind i vandlandet, hvilket jeg glæder mig sygt meget til, så det bliver mega nice. Jeg kan ikke finde vej, det er fordi, jeg er fra vild. Dorit! Dorit, what the f***? Jeg skal have Dory. Nå ja. Hvornår skulle det være? Det kan være på torsdag. Altså nu på torsdag? Ja. Det kan jeg slet ikke. Jeg skal en tirsdag med Tibi. Godnat. Sofia, hvordan jeg skulle lave den her intro her i, hvor mange dage nu? Siden vi starter. Det er blevet som sagt en new day in Dubai, og vi skal lige nu her hen til et museum, der hedder Al Sheikh
der er museum eller sådan noget. Det er i Old Dubai, fordi vi skal hen og udforske det gamle Dubai, eller hvad man sådan siger. Vi begge så sådan en slange ned og dele på. Ej, ja. Cute. Og hvide toppe. Ej. Der skal vi i hvert fald hen nu og tage nogle fine billeder og hygge os mega meget, så skal vi nok på stranden senere. Det, der sker lige nu, det er, at vi er kommet ind på Dubai Museum. Skideflot her. Både herover. Lavet af træ. Lavet af træ er det? Til, det er et træ. Ja. Og så har vi en vandtank herovre. Bare lidt vand og sådan noget. Og her har vi våben. Åh, der er pigge på døren. Ja, hvis vi kommer bad videre. Ja. Her kan vi se nogle instrumenter, som de har brugt. Tromme. Og herom har vi en kæmpe tromme også. Og en sådan en banjo-lignende ting. Men hernede, altså, der har vi våben. En gun her og en gun der. Hvis vi går ud igen, så har vi først en kanon i guld. Er det ægte guld? Det er ægte 24 karat, så der er turister, der lige har taget æble. De har fået nogle guide på, ja. Nej, de har desværre ikke fået guide på i dag. Det er special private tour for Sofie Dalsgaard, det her. Og ja, her har vi galleriet. Kom. Ja, Dubai Creek her. Ja, her kan vi se, hvordan Dubai var i 1930'erne og 1940'erne. Her står der en masse på arabisk. Anna og Sofia skal have en rigtig god dag i dag, fordi at det simpelthen bare er så fedt. Og det er valentinsdag, og alting er godt. Ja, altså, jeg er jo virkelig god til arabisk. Ja, men der har vi æserne. Det er tøjtyk, det her. Åh, jeg ser ikke, som lige bevæger sig. Det er en musetrol. Altså... Så flot her. Kamel-taske måske. Den vil jeg jo godt have. Så er vi jo kommet udenfor igen nu, på med solbrillen. Ja. Det her, det er jo en... Jeg ved ikke, hvad det er. Det er det lille hus på prærien. Det er master bedroom, det herinde. Der er lige til Alba der, du ved. Det var hele Dubai Museum. Jeg håber, I kunne se med. Og vi ses bare, når vi når et nyt sted, der er lidt sjovere end her. Hej, hej. Sofia, hvorfor lige her? Jeg har købt en gave til dig. Det er jo valentinsdag. Du ser jo hjerter i øjnene. I like them. Thank you. Kan jeg se dine her? Wow. Ej, vi matcher. Du er cute. Ja, det er ikke nuttet. No. Se lige alle de her flotte palmer. So beautiful. Vi er kommet ned til et sted, der hedder La Mer, som er en strand, eller sådan en strandpromenade-agtig her først og fremmest. Og så er der sådan en strand med noget vand og sådan lidt, så det skal vi ned til at bare hygge os. Er der strand med noget vand? Ja, vand. Wow. Strand med vand. Tilbage fra hotellet, fordi vi gerne ville have haft en hyggelig aften, hvor vi lige fik noget lækker mad på Hard Rock, når det var valentinsdag og sådan noget. Så havde vi lige ventet 50 minutter for så at blive placeret ved et bord lige ved siden af et band, sådan så man slet ikke kunne snakke sammen. Så den her pæne makeup her, jeg havde lagt mig, den var til nytte, at jeg havde taget fin kjole på, jeg lige havde købt i Zara. Det var også bare sådan lidt, nå, men så sidder jeg bare herhjemme på hotelværelset og spiser den, mens jeg spiser min burger. Det er bare endnu et tegn på, at valentinsdag er overvurderet. Så det er sådan, at vores valentinsdag, den er endt. Hej, prøv den. Du laver det. Hvor er du henne? Jeg er hernede. Vi har lige fået pakket alle vores ting og alting gjort klar, så vi skal sove snart. Fordi vi skal op klokken 7, skal vi lige flyve 8 timer til Oslo, vente 3,5 timer i Oslo, og så hjem til København, og så hjem til Fyn bagefter. Det er så dejligt. Egentlig så vil vi bare sige godnat. Ses i morgen til god rejsedag. Vi kommer til Oslo, og vi sidder på Starbucks lige nu, og sidder lige og får os lidt nærmest morgenmad her. Mm. Jeg skal i hvert fald tage mig en lille muffin. Mm. Vi har lige fløjet i... Vi har faktisk været flyveren cirka 10 timer. Ja, det tror jeg også. Mm. Vi har fløjet i 8 timer cirka, men der var lige en, der skulle lege rundt med en drone ude på... Flybanen. Ja, flybanen, eller hvad fanden man kalder det. Så vores fly var sådan en time, 2 timer forsinket fra Dubai af, så det er super nederen. Men nu skal vi kun vente 2 timer i Oslo.
jeg har købt til Dami. Se, hvad jeg har købt til Dami. Yay! Den skal du lege.